Hvad så? Snapchat. Det er lørdag nu. Klokken den er lidt over 12, så jeg bare tager lidt. Og jeg er lige kommet til MPH igen. Jeg har været hjemme og sove lidt. Så nu skal jeg bare ind, og så skal jeg til at spille 5 minutter igen. Nu er klokken 18.30, og jeg er kommet her ved 12-tiden. Jeg har fået lidt tips. Så nu skal jeg op og have noget mad, inden mit bøje løber helt tørt på hånden, så jeg også skal finde den. Nu har mine venner lige bedt mig om at køre dem op i gågaden. Altså bare så på Magda. Den ene på Magda, den anden ved på Ibiza. Så jeg tænkte, at vi slår to fluer med et smæk. Hold kæft, hvor det koldt. Lige nu, der holder jeg tæt på Kylling Go. Ved ja, næsten lige ved sådan en politistation, der ligger derovre. Og Kylling Co ligger her, og det er en butik, jeg har lige ved sådan af. Det er en genbrugsbutik nu. En sådan en ja. Hvad fanden er den hedder? Jeg kan ikke huske den lige nu. Kvalitet eller noget, whatever. Og den ligger her. Nu. Bag mig ligger her en bibliotek. Og der har jeg både venner og hører foredrag om James Bond, Anders Mattesen og Rasmus Brohave. Men nu kommer Rasmus Brohave snart til hange igen. Og jeg har allerede købt billet. Ja. Jeg glæder mig til at se ham. Igen. Jeg har skrevet til ham, det vi ses i hangen. Og jeg har skrevet til ham altså, i kommentarerne. Hvis man er i hangen, guys, så sig til. Fordi jeg kunne sidste gang var for at udgive sin bog. Jeg sagde han, der har vi jo en kendt. Ja, men ikke den er så kendt som dig. Det er selvfølgelig rigtigt. Og så fik jeg hans underskrift med mit navn. Og så har jeg mit navn med hans underskrift. Og så fik jeg hans bog. Jeg købte hans bog selvfølgelig. Og så var jeg i kø i en time eller to. Jeg stod forrest, men jeg stod i køen. Men her på det her sted er der sådan en gammel politistation. Men lige nu er det stadig drift, og jeg siger lige nu. Fordi jeg noget tid. Så jeg røg ned til Dronningens Boulevard på en måde, kan man godt sige. Ved retsbygningen, den der retssal, der er derude, som vi fik på den bort siden. Den er derude. Der kommer der nye politistation til læg. Så I får en god overblik over rundkørslen ved Dronningens Boulevard og Silkeborgvej. Og Silkeborg Motorvej. Silkeborgvej og Silkeborg Motorvej. Den hedder faktisk tre dele. Herning Motorvej, Silkeborg Motorvej og Aarhus Motorvej, tror jeg. Jeg heller bare kaldt den Midtjyllands Vestøst. Og hvis man kommer på hold, og så er det også en, der går fra Holstebro til E45 forbi Herning. Den vil jeg så kalde for en midtjysk motorvej nord-syd. Så lige nu har vi den her politistation. Men i fremtiden kommer til at rykke derud. Og jeg sidder her og kigger med vaskespejlet for at se, hvornår mine venner de kommer. Jeg kan se dem over i sidespejlet, at de kommer stille og roligt. Og jeg skal lige passe på min dyresalat. Bare min gode salatbakke med lidt sund mad. Det er min folk siger, at hilsen spiser usundt. Nej, det gør jeg ikke. Jeg spiser sundt. Jeg har både pasta og majs og ananas og rejer og frikadeller. Og så har jeg dressing også. Ocean Island. Nu må vi andre lige ind. Hvad så? Kan I fik en af mad? Jeg skal spørge vores kære kameraholder for 2 år siden. Ja, det er rigtigt. Den video. Og den holder sig den her. Bare lidt dumme på. Super. Så kan I se, at PT kører ordentligt. Så er jeg tilbage i YouTube, og lige nu kommer vi lige rundt. Hvor selv vi har rullet pænt op. Vi gør det hver gang. Okay. 3 tidsbrugere. Og en monster igen. Så har jeg 2 til i løbet af aftenen. Eller, jeg fik også en, da jeg kom i går. Hej, spilden. Så nu har jeg 4 tidsbrugere og 2 monster. Det skal nok gå alt sammen. Skal det det? Jo, jo, jo. Jeg ved ikke helt, hvad der sker her i YouTube. Det er en samme tradition hver eneste år. Og hvor mange er det lige, der ikke er med? Mange. Men også mange, der gerne vil være med. Sten, saks, papir nu. Kom der.
Jeg har slet ikke noget mod Stenshardt 4 overhovedet. Det er bare mig mere. Lige nu. I det her årsgang, jeg er i nu. Men jeg har brugt noget siden, lige siden jeg kom hjem og lejste mig lidt, og så gik jeg ind på Niklas Opgaard. Se om han, hans movie-lokationer. Det er faktisk ret spændende. Star Wars og Ringens Herre og alt det, han har lavet. Niklas Opgaard er faktisk en ret god YouTuber. Det vil jeg sige. Han har været mange steder. Der er selvfølgelig mange, der har været mange steder. Der er mange folk, der er fans i de forskellige ting. Så det er godt. Så længe man har noget at gå op i, er det godt. Og det her, det er noget, jeg går op i. Lige nu er klokken faktisk sådan allerede søndag morgen klokken 20:05 om morgenen. Og vi gør det, ikke kan se, om vi kører dem forhåbentlig. Og det er allerede halv øt, de fleste her. Altså, der er nogle af dem, så jeg tror, det er sådan cirka 25%. Fordi lagen her er tilslutte søndag klokken 1. Så der skal et stort nu. Der er faktisk ikke... Der er én livestreamer tilbage i streambordet herovre. Men der er et de andre. Der er én. Den her person, der går i ting. Shit, den skal blive så meget op i hovedet. Men igen klokken den 2:05. Nogen til hjem. Nogen der går jo ind og sover lidt. Nu er klokken så faktisk 9 her morgen. Søndag morgen. Jeg overvejer at pakke en ting sammen. Kører hjem. Og så lige tage noget søvn. Og så sætte det op. Og så bare blive for den her video. Så overvejer jeg at komme lidt fra. Så det er køretøjet. Og så kører jeg lige stille hjem. Der er ikke så langt. Og så bare køre hjem. Hvis jeg kan det. Kom an på, hvor mange folk der er holdt ude. På p-pladsen ude. Ellers bare tage hjem og slappe af. Det var en hurtig konsultation. Eller hurtig indning. Jeg tænkte bare 3, 2, 1. Kom fra. Og så sætte det ud. Og så sende mig hjem og få noget til min søvn med mig. Og så se, hvornår det næste gang bliver holdt MBH. Jeg tror, det er næste år snart om. Men forhåbentlig med lidt flere pladser. Måske også i aldersmæssigt, i stedet for 30-årige. Så det er jo, jeg er ikke noget imod det. Det synes bare, det vil være lidt bedre aldersmæssigt, at vi sidder bare rammer rækker. For eksempel, jeg er jo 23, næste år der er 24, så sidder jeg der med 80-rækken. Vi er sammen med nogle venner, så kan jeg selvfølgelig sidde med dem. Det er sådan lidt pludseligt, der skal i dag. Jeg er jo til hjem nu, på noget til søvn. Og så redigerer videoen om noget tid, og så lader den op til jer. Tak for det, som er MBH, dag 2 og 3.